der er en rigtig helt. René, kommer du ikke herop til os? Hej og velkommen, René. Tak. Wow, sikke en entré. Du skal om nogen hyldes for din tilgang til livet. Jamen dog. Prøv at se med her. Hvad er det første, man får øje på, når man kigger op på mig? Så bliver der stille. At jeg ikke har nogen ben, det er selvfølgelig rigtigt. Jeg har ikke nogen ben. Det har jeg tænkt meget over. Hvorfor er det, at folk får øje på det, som jeg mangler? Da René Nielsen var 20 år, var han en talentfuld elitehåndboldspiller, der drømte om at blive professionel sportsmand. Han havde lige mødt sit livs kærlighed Helle, og deres fælles liv skulle til at starte. Det jeg fandt for ved René, det var, at han var sådan et fan i voldsk. Jeg tror, det var det, jeg blev forelsket i. Og så flyttede vi sammen. I et års tid, tror jeg, vi havde boet sammen, da ulykken skete. Helle vågner ved, at det ringer på døren midt om natten. Og så stod der 2 politifolk udenfor og sagde til mig, om det var her, René Nielsen boede. Helle får at vide, at der er sket en alvorlig togulykke, og at René er indlagt. Det, der optog mig mest, altså den der tanke om jeg havde mistet ham. Jeg vågner op på et sygehus. Køge sygehus. En bold i næsen. Skubber den ud. Synes jeg er lidt underligt. Og han var faktisk slet ikke skræmmet eller skadet nogen andre steder på kroppen. Og så siger de til mig, det er ikke så godt. Skinnet var færdigt. Jeg tænker, hvad snakker jeg om? Du blev kørt over et tog, du mistede begge dine ben. René er indlagt i et år efter ulykken, og i den tid har parret alvorlige samtaler om fremtiden. Jeg havde brug for at fortælle René, at jeg var selvfølgelig stadig hans kæreste, og jeg ville også gerne være hans kone, og jeg synes også, at vi skulle have familie, og han havde også meget brug for at høre mig sige det. Helle og René beslutter sig for at blive sammen og skabe en familie. 2 år efter ulykken får de deres første barn. Han kom op på sygehuset dagen efter, at jeg havde født Aske. Så tog han trøjen af, og så havde han en t-shirt på, hvor der stod på ryggen, vil du giftes med Askes far? På trods af at have mistet begge ben, nægter René at opgive sit liv med idræt. Med viljestyrke og disciplin kæmper René sig til en imponerende ny karriere. Kun 2 år efter ulykken opnår han at blive verdensmester i vandslalom. Og få år senere vinder René guld, sølv og bronze ved OL i atletik for handicappede. I dag lever René af et holde foredrag og coacher blandt andet Superliga-fodboldspilleren Henrik Toft, der har brugt René som mental træner igennem 6 år. Han har en stor troværdighed, og han har jo overvundet noget af det værste, man kan forestille sig. Det er jo ens identitet et eller andet sted at kunne udfolde sig via sin fysik. Helle og René har i dag 3 børn, og ikke mindst Aske er stolt af sin far. Mit idol, det må være min far. Det er virkelig beundret ham over, hvordan hans viljestyrke er. Find ud af, hvad 1 meter og 13 kan. Altså, så høj er jeg, hvis jeg strækker mig helt vildt langt ud. Wow, René. Sikke et liv, du har haft. Jamen, det er jo ikke mig, der er helten. Det er min kone, der sidder dernede.